her video, der vil jeg forsøge at vejlede dig til at lære at få lavet nogle rigtig flotte, klassiske modelbilleder. Og med det ment, så nogle modelbilleder, man typisk ser i modemagasiner, blade, reklamer og den slags. Altså et eksempel på det her, hvor jeg har taget et billede af Malaika netop nede fra Faxe Kalkbrud. For at forstå udgangspunktet for den her video og de instruktioner, jeg vil komme med her, så er der jo mange måder at fotografere på. Og hvis man sammenligner det at fotografere med det at lave mad, så kan man også lave mad på mange forskellige måder. Hvis man køber en færdigret nede hos sin lokale købmand, sætter den i ovnen på 200 grader, kvarter efter den er færdig, jamen så har man jo måske fået noget mad, som smager godt. Det kan også være, at det smager ganske rædselsfuldt, men grundlæggende har man ikke forstået sammensætningen af maden, og hvorfor det enten smager godt eller dårligt, og det er i og for sig også ligegyldigt. Og det samme forhold, det gør sig gældende, når man fotograferer på grøn auto. Så er det også bare derudaf, altså man behøver ikke at forstå, hvorfor man får de resultater, man gør. Man kan bare konkludere, om man kan lide det eller ej. Det næste niveau, man kan lave mad på, det er, at man kan tage en god kogebog, og selvfølgelig en opskrift, altså en vejledning på, hvordan man laver maden. Og det er rigtig godt, fordi sandsynligheden for, at det kommer til at smage meget bedre end sådan en færdigret, den er meget større. Men det kræver selvfølgelig også mere arbejde, og man skal også mere sætte sig ind i det, og på samme måde er det også, når man fotograferer. Det sidste og højeste niveau, det er selvfølgelig, når en professionel kok skal lave mad. En dygtig professionel kok kender de 5 forskellige grundsmage. Han ved, hvilken madingredienser de optræder i, og hvordan han skal sætte det sammen, sådan så at han bare ud fra hans egen kreativitet kan sammensætte en fantastisk ret, som måske lige præcis passer til den person, som skal smage maden. Og arbejde med færdige opskrifter, som jeg vil prøve at give et eksempel på her. Så er det sådan, at hvis man sætter det i forhold til at fotografere, så svarer det til, at man laver en opsætning. Det kan være noget flashlys, det kan være noget det ene eller andet, sådan en eller anden form for fast defineret opsætning. Og dermed så bliver det modellen, motivet, der kommer til at passe til opsætningen. Den dygtige håndværker, den dygtige fotograf, om man vil, er jo så en fotograf, som også kender de 5 grundelementer inden for fotografi, eller de 5 grundsmage, og ved, hvordan de skal sætte det sammen. Og det betyder, at man som fotograf jo hellere arbejder med, at man laver en opsætning, som passer præcis til motivet, og altså ikke som, hvor man laver opskriften, hvor det er motivet, som passer til opsætningen. Så det er sådan det, der er logikken i det her. Men man kan komme rigtig langt, og man kan lave rigtig flotte billeder med de her, standardiserede opsætninger. Man kan bare ved at bruge vejledningen, så kan du komme 90% hen ad vejen og få taget rigtig flotte billeder. Så kan man altid tilføre sit eget krydderi, salt og peber og hvad man nu vil, for lige at give det sidste pif. Det kan så være, at billedet bliver dårligt af det. Det kan også være, at billedet bliver bedre af det. Men vigtigst af alt, det er, at man har fået en læring på, hvad man har gjort godt og hvad man har gjort skidt. Hvis vi ser det i forhold til at lave helt klassiske modeloptagelser, og det er rigtig god idé at lære at lave alle de klassiske ting først, inden man begynder at bevæge sig ud på de små smalle stier, og se om man kan måske få noget endnu vildere ud af det. Og derfor så har jeg i det her kursusoversigten her lavet nogle anvisninger om, hvordan du skal indstille dit kamera, hvordan skal du arbejde med det, for at få opskriften til at være ret sikker på at få lavet nogle ret gode billeder den dag. Og det første, vi skal kigge på, det er indstilling af kamera. Og jeg har 2 forskellige kameraer her. Jeg har en EOS 650D, og jeg har en EOS 5D Mark III, og det kommer tilbage til hvorfor og så videre. Se, det første du skal gøre, når du skal lave nogle arbejde med billederne og fotografere og lave de her flotte billeder set ud fra den her anvisning, så er det selvfølgelig først og fremmest, at du sørger for at få formateret dit RAM-kort, fordi når du formaterer RAM-kort, så sletter du alle data på det på en rigtig god måde, sådan så du får en højere driftssikkerhed af dit RAM-kort. Det næste, du også skal sørge for, det er, at du får indstillet kameraet til den billedkvalitet, som hedder RAW plus JPG.
Og det gør det let at overføre billederne, JPG-billederne til computeren og se dem igennem og hurtigt tage bestik af dem. Men RAW-filerne, det er dem, som i sidste ende vil give dig de allerbedste resultater. Og RAW-filerne og JPG-filerne har nøjagtigt samme navn, når du overfører dem til computeren. Det vil sige, at du hurtigt kan se JPG-billederne igennem, og så fundet det bedste billede. Så ser du bare, hvad filen hedder, så finder du den samme fil i RAW-formatet, og så er det faktisk det, du begynder at arbejde med. Det er sådan en let måde at komme i gang med at arbejde med RAW. RAW-filer er i virkeligheden en ufremkaldt billedfil. Det svarer til, i gamle dage, når man fotograferede med film, at man havde et negativ, og det her negativ kunne man så putte ind i en forstørrelsesapparat, så kunne man fremkalde billedet i forskellige størrelser, i forskellige kvaliteter, i forskellige farver, med forskellige kontrast og sort-hvid osv. Men udgangspunktet var altid det samme. Og det samme, det gælder en RAW-fil. En RAW-fil svarer fuldstændig til et gammelt negativ. Det er en fil, som indeholder de rå data, og ud fra dem, der kan man så med et RAW-konverteringsprogram, som både Canon og Nikon leverer gratis med deres kameraer med, gå ind og ændre på farver, kontraster osv., altså i virkeligheden bare lave det, man kalder fremkalderinstrukser. Og når man så er tilfreds med, hvordan fremkalderinstruksen er, så trykker man konverter, og så konverterer man billedet til en egentlig JPG-fil eller TIFF-fil, eller hvilken format man nu ønsker at lægge billedet i. Hvis man nu får RAW-konverteret billedet helt skævt, jamen så kan man altid resette det, og så starte forfra, eller man kan kopiere den, og så lave flere forskellige fremkaldelser af samme RAW-fil. Hvordan man arbejder med RAW, det vil jeg rigtig gerne illustrere og vise her. Men det gør vi efter selve kursusdagen. Og dermed sagt, alle de, som ønsker at donere 1, 2, 3 af deres bedste billeder, så vil jeg tage udgangspunkt i dem, og så lave en videolektion, hvor jeg viser i det program, som hedder Lightroom, som er sådan, hvad skal man sige, den professionelle udgave af RAW-konverteringsprogrammerne, hvordan jeg vil arbejde med RAW-filer, og så måske tage udgangspunkt i nogle af billederne, og så færdigbehandle dem i Photoshop. Det kræver selvfølgelig, at du så overgiver mig rettighederne til at få lov til at lave de her illustrationer til undervisningsbrug her med RAW-filen. Men altså, det kan vi altid tale om, hvis du kommer hen til mig på selve kursdagen, så snart får vi lige snakke om det, og så vil det være super, hvis der var nogen, der var frisk på at gøre det i undervisningens tegn. Godt. Se, det var RAW-formatet. Vær lige opmærksom på, hvis du ikke er vant til at fotografere RAW, at en RAW-fil fylder omkring det samme som det antal megabyte, din billedsensor er på. Det skal forstås sådan, at det her kamera, det har en billedsensor på 18 millioner pixels, og det betyder, at en RAW-fil fylder ca. 18 megabyte. Og dermed også sagt, så fylder det meget, og så vær lige opmærksom på, hvor meget RAM-kortkapacitet du rent faktisk har med på dagen. Når du skal fotografere modelbilleder i klassisk forstand, så er det utrolig vigtigt, at du har helt kontrol over dybdeskarpheden. Og det har du på det program, som hedder programstilling AV. Hvis vi først kigger på, hvad der sådan sker i billedet, så har jeg her været nede og tage 2 billeder af Malaika. Det første billede her, der har jeg brugt en meget stor blændeåbning, blænde 2.0, med en 135 mm optik på en full frame kamera, og det giver en meget diffuseret baggrund. Jeg har så også med samme kamera, fuldstændig samme, jeg har bare ændret at bruge til en blændeåbning 11. Det vil sige, at jeg får en meget større dybdeskarphed i billedet, og dermed så kan man mere tydeligt se baggrunden. Vi mennesker, vi er indrettet sådan, at vi kan kun koncentrere os om én ting ad gangen, og alt det, der er skabt, det lægger vi fokus på. Alt det, der er uskabt, det lægger vi ikke fokus på. Altså det har ikke noget betydning for vores synssans. Det er en længere forklaring, hvorfor. Men det betyder, at når man har et billede som det her, og det her, jamen her, der begynder jeg at kunne se baggrunden, jeg begynder at kunne se, hvad det er, og det betyder også, at man som beskuer af billedet, begynder at tage stilling til, hvad er det egentlig for en baggrund, jeg kigger på. Men når den er rigtig uskarp, så betyder det også, at den ikke har værdi for opfattelsen af billedet, og dermed så ryger opmærksomheden over på modellen, og dermed så har man faktisk et flottere modelbillede, og det er derfor, man typisk ser portrætter og modelbilleder, hvor man har en meget defokuseret baggrund, fordi det giver simpelthen meget mere ro og opmærksomhed til motivet. Hvis vi kigger på, hvordan at du laver indstillingen på kameraet,
Så er det sådan, at nu har jeg IS 650D her eksempelvis. Jeg har min optik, den zoomer jeg gerne ud til, i det her tilfælde en kitoptik, så den hedder 1785. Så den zoomer jeg lige ind. Og så kan jeg ved at aktivere kameraet med udløseren, ændre på blindeåbningen bare ved at dreje på øverste knap på kameraet. Så følger tiden, og ISO-værdien bliver stående, for den har jeg sat til sammen. Men her skal du sørge for, at det her tal bliver så lille som overhovedet muligt. Hvis du har en optik, som jeg har her, som er mere lysstærk, så er den største blindeåbning, du bør fotografere på, at blinde 2,0. Der er nogle optikker, som kan komme længere ned end 2,0. Det skal de ikke. 2,0 det er den største, og ellers så prøv så vidt muligt at få det blindtal så lille som muligt. Så får du så en defokuseret baggrund som overhovedet muligt, altså som teknisk, at dit kamera er i stand til at give dig. Det er også sådan, at når du fokuserer programstillingen AV, så er det kameraets lysmåler, der sidste ende afgør, om billedet bliver for lyst, eller for mørkt, eller korrekt. Og når vi er nede i faktisk kalbrud, så er der meget lys, og dermed så vil lysmåleren meget hurtigt blive snydt, og dermed give dig for mørke billeder. Hvorfor det er sådan, det vil jeg ikke komme ind på den her lektion. Det taler jeg om i nogle andre. Men det er måden, du kan kompensere for det problem på. Det er ved, at på IS 650D, og hvis ikke du har et kamera som det her, så prøv lige at undersøge, måske læse i manualen, hvordan du gør det på de lidt større IS-modeller. Så kan du gøre det på et bagerste drejehjul. Det, der bare er vigtigt, det er, at du får fat i den lysmålerskala her. Nu holder jeg den her plus-minus-knap af inden, og så kan jeg dreje på øverste drejehjul, og så kan jeg gøre billedet lysere og mørkere her. Og bemærk, at her der har jeg en 5/5 sekund, og så går jeg over, og så har jeg et billede bliver dobbelt så lyst, som det var herover før. Og det vil sige, at hvis du først tog et billede, der var for mørkt, så tager du et, der er lysere, og bliver det stadig for mørkt, jamen så er det bare at køre den videre op, og på det her kamera, der kan du faktisk komme helt op på plus 5 blindetrin. Hvis vi nu arbejder i stabile lysforhold, det vil sige en skyfri himmel, typisk, så kan det være rigtig godt at arbejde på programstillingen M. Men du kan bruge programstillingen AV til at finde ud af, hvordan du skal indstille dit kamera bedst på programstillingen M. Og måden du gør det på, det er at tage en lysmåling med kameraet. Her siger den blinde 5,6 på 100 ISO på et halvt sekund. Jeg kan ikke holde kameraet stille i et halvt sekund. Jeg er nødt til at få en væsentlig hurtigere lukketid for ikke at få det problem. Og det eneste jeg kan gøre, det er at jeg kan sætte min ISO-værdi op. Og det vil sige, at hvis jeg nu sætter den op i det her tilfælde til 3200 ISO, så når jeg klikker herover, så kan jeg se, at jeg får en 125 sekund, og jeg fokuserer på en 85 mm. En rigtig god tommelfingerregel, det er, at din lukketid skal være det dobbelte af den brændvidde, du fotograferer med. Det betyder, at jeg har en 85 mm her, 85 gange 2, det giver i retning af 170 eller noget i den retning. Det vil sige, at jeg skal gerne have en lukketid, der ligger på en 170. Og det vil sige, så må jeg nu køre den her op på 6400, så rammer jeg på en 250. Så er jeg for rimelig sikker på, at jeg ikke får rysteudskarpe billeder. Så bliver billedet meget støjfyldt, fordi at jeg er på så høj ISO, fordi der ikke er særlig meget lys herinde. Sådan er det bare. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. At jeg kan sætte en mere lysstærk optik på, så vil det løse det problem. Men når du har fundet den rigtige lukkerhastighed, og størst blindåbning, og så den ISO-værdi, der er behov for, så tager du et testbillede. Nu skal jeg selvfølgelig have et plus 2, så jeg skal lige have den til. Nu kommer jeg jo helt, vi tager den lige derned, sådan der. 250 på 1600 ISO. Nu tager jeg et testbillede, og den står i 0. Sådan der. Så kigger jeg på resultatet. Nu er det en hvid væg, jeg har fotograferet, og så kan jeg se, at den hvide væg, den er i virkeligheden for mørk, ligesom den sandsynligvis også hurtigt kan være det nede i kalkbrud. Derfor så laver jeg en nyt billede. Så sætter jeg den over på plus 1, så tager jeg et nyt billede. Og jeg stadigvæk sikrer mig, at min lukkehastighed er den rigtige i forhold til den brændvidde, du fotograferer med. Og når du så ligesom har fundet ud frem til det resultat, som er korrekt, så trykker jeg på info. Så kan jeg se, nu ser billedet rigtigt ud. Jeg skal fotografere på en 125 sekund på blinde 5,6 på 1600 ISO, så får jeg et korrekt resultat. Så det jeg gør, det er at tage kameraet over på programstillingen M,
drejer den derover. Dut, sådan der. Så husker jeg de informationer, jeg lige har sat, så det vil sige, at jeg sagde en 125 del sekund. Nu drejer jeg på det øverste drejehjul. Nu holder jeg AV plus minus knappen inde på den her kameramodel, og så kan jeg så ændre blinden til blinde 5,6, og ISO-værdien står allerede på 1600 ISO. Så er det bare at tage et nyt prøvebillede, og se om jeg ikke skulle få den indstilling, eller fuldstændig samme resultat, som jeg gjorde lige før. Vær opmærksom på, at hvis lysforholdet ændrer sig, så skal du lave det her en gang til. Hvis ikke du er bekendt med, hvordan det her fungerer, så skynd dig at træne på det og få det til at fungere, fordi det vil hjælpe dig enormt meget, når du skal lave de her optagelser på søndag. Det er sådan, at jo mere du skal stå og kæmpe med dit udstyr, det altid koster på, det er kreativiteten. Det første, der ryger, når man begynder at slås med udstyret og teknikken, det er ens kreativitet. Og derfor er det super godt, hvis du har allerede helt styr på, hvordan du skal arbejde med de her processer. Godt. I øvrigt, så det program heroppe, AV på Canonsk, det hedder bare A på Nikonsk, og dermed så er det samme. Knapper og funktioner sidder lidt forskellige fra den ene kameramodel til den anden osv., så derfor så skal du lige være opmærksom på, hvordan du styrer det på det kamera, du måske har. Godt. Se, den brændvidde, du bør fotografere med, det er en ca. 70-200 mm. Det kan du se her på optikken. Den her den hedder 1785, så jeg skal i hvert fald helt op i 70 eller helt op til 85 mm for at få de bedste resultater. Og det er der flere årsager til, at man bruger det. For det første for at få en defokuseret baggrund. Det har også noget at gøre med, hvordan at modellen sådan rent kompositorisk kommer til at se ud. Det er noget, jeg forklarer på dagen, hvad der er vigtigt ved det. Også omkring højde og den slags ting, altså hvor skal man fotografere fra osv. Så det er noget teknik, vi tager på selve kursusdagen. Det er også en rigtig god idé at indstille de kameraer til at tage serier af billeder. Og det vil sige, at du ikke bare tager et billede, men du indstiller den til, at du får den, der hedder drive eller fremføringstilstand på Canonsk, sætter den over på kontinuerlig optagelse, og det betyder, at når jeg så holder udløseknappen nede, så tager kameraet billedet lige så længe, som jeg holder udløseknappen nede. Det gør man for at optimere sandsynligheden for, at modellen ikke lige får lavet et forkert ansigtsudtryk, får blinket med øjnene, eller hvad det nu måtte være. Og det betyder, at du hurtigt ender ud i at have taget 20, 30, 40, 50 billeder fra samme optagelse. Jo mere du går i detalje med, at modellen lige skal stå og gøre og se sådan ud og alle de her ting, jo flere billeder kommer du til at tage. Men for alt i verden, sørg for i hvert fald at få taget 20-30 billeder. De billeder, du lige så, jeg har taget af Malaika, der har jeg i hvert fald taget 20-30 billeder per optagelse, og det er helt normalt, at jeg gør sådan. Hvis du kun tager 4-5 stykker og så videre til næste optagelse, så er din sandsynlighed for at få det helt rigtige billede med det helt rigtige udtryk, den er bare meget mindre. Godt. Det var sådan nogenlunde de ting, du skal være særlig opmærksom på. Altså sørge for at fotografere med en brændvidde, som er på mellem 70 og 200. Og det er faktisk sådan, at det har noget med billedsensorens fysiske størrelse at gøre, at de kameraer, som har en lidt mindre billedsensor, dem med kropfaktor kalder man det, der må du faktisk gerne fotografere fra 50 mm ud til 140-160 stykker, eller også gerne mere. Det skal slet ikke være det. Men har du et full frame kamera, så skal du i hvert fald have 70 op til 200 mm eller mere for at få de optimale resultater. Men sørg for at få en lukkehastighed, som er det dobbelte af den brændvidde, du fotograferer med. Sørg for at få så stor en blindåbning som overhovedet muligt. Sørg for at få en brændvidde, du fotograferer med på mellem 70-200 mm, hvis det er full frame kamera. Og så sørg for at få serieindstilling, så du tager masser af billeder. Og så selvfølgelig et stort nok ramkort, så du ikke hele tiden løber tør for plads. Og sidst men ikke mindst, når du har lavet alt det her, så har du optimeret din mulighed for at få lavet de bedst mulige optagelser. Så skal du så bare være opmærksom på, at når du fotograferer i en model, og du har en lille dybdeskarphed, som man jo så får ved at arbejde på den her måde her, så skal modellen ikke bevæge sig særlig meget, før hun går fra at være skarp til at være uskarp, og derfor skal du være særlig påpasselig og opmærksom på, hvordan du arbejder med din fokusering. Er du i tvivl om, hvordan du optimerer det osv. og skal arbejde med det, så kom gerne hen til mig på dagen. Så skal jeg nok vise dig, hvordan du gør det. Den bedste måde, eller det bedste fokuseringssystem, som udgangspunkt at arbejde med, det er, at du
bruger det, der på kanonsk hedder one shot, og det betyder, at fokuseringssystemet, når du trykker udløsknappen halvt ned, så stiller kameraet skarpt, bruger lys, og så siger den dit, og så står den stille samme sted. Så det var nogenlunde det. Hvis du følger den her opskrift her, og så arbejder enormt meget med modellen, sørg for at få et rigtigt udtryk for kommunikeret osv., det skal jeg nok fortælle mere om på kursdagen, så tør jeg godt garantere dig, at du får rigtig fine billeder.